Hey Morten, det er Morten. Jeg vil bare sige, jeg vil bare lige forberede dig på, at I passe på, hvem I driver med. Både på Facebook, på mobil, telefon og iPad eller nogen. I skal passe på med, hvem I driver med. Det er faktisk vigtigt, fordi der er en YouTuber, som har drivet og har set nogle nøgenbilleder og alt muligt andre ting. Og bagtaget for os. Og vise dem nøgenbilleder af Fie Laursen, som er meget af arke. Jeg er arkende over. Jeg er meget arkende og rystet og forbavset for det her ting. For det gør man bare ikke. Og især ikke til små børn. Det gør man simpelthen ikke. Jeg vil bare lige forberede dig på, pas på med, hvem I driver med. Fordi det betyder så, hvilke I driver nogen, som vi ikke tænder, så er jeg med det, fordi der er faktisk en på YouTube, som ikke burde være på YouTube. Eller sådan. I skal virkelig passe på med sådan noget. Det må I normer alle sammen, fordi det betyder så meget. For mig, fordi jeg holder så meget af jer. Pas på med, hvem I driver med. Det er virkelig vigtigt. Som Nunia sagde, og Fie sagde, den soloen er faktisk syge. Jo, men I husk på, jeg elsker jer til meget. Og jeg vil bare lige forberede jer på, der er en på YouTube, som sender nogle billeder af de små børn og sådan noget. Det må I virkelig passe på med. Det må I nummer. Det er bare lige det, så vil jeg bare lige holde nær og sige, I love you. Jeg elsker jer.